Am vloggen. Hallo vlog! Super cringe. Holly, hun skal have nudler til morgenmad. Don't judge me. Hvis I ikke har lagt mærke til det, så Holly også fået fadhår. Hun har fået det sådan helt sådan arielrød. Eller Wendy's. Ej, Holly, må jeg ikke godt sætte Wendy's billede ind? Okay, der kommer lige et billede, hvor hun ligner Wendy's. Se, hvor sød du er. Yeah. Lad mig morgen. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag tænkte jeg, at jeg vil lave en vlog, fordi det synes jeg kunne være meget sjovt, fordi jeg skal nogle forskellige ting i dag. Og inden vi går i gang med den her vlog, så skal jeg også lige huske at sige, at hvis du gerne vil poppe op på skærmen, ligesom den her person lige har gjort, så skal du altså bare gå herned og trykke subscribe, og nede i kommentaren skrive hashtag MSQuad, og så kan det være, at du kommer op på skærmen i min næste video. Hvad laver du, Holly? Hun er sådan krasset på min dør! Jeg har glemt, hvad jeg skulle sige. Ses. Så klokken 4, der skal vi altså ud og køre et eller andet sted hen, hvor vi skulle gå lidt, og så skal vi så også spise aftensmad. Og så ved, jeg tror det var klokken 8:30, der skal vi så i biografen, og det er sygt lang tid siden jeg har været i biografen, så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Så jeg tror bare, at nu vil jeg gå ud og lave noget morgenmad, og så tager jeg jer med. Jeg skal have havregrød! We need the havregrød. Det her, det er hårdt for min arm. Peel the avocado, guacamole, guacamole. Det er det her, jeg tænker på. Ah, shit, jeg glemte min havregrød. Ah, den brænder på! Jeg glemte min havregrød, fordi vi kun ligesom tænkte på guacamole i sangen. Ej, jeg glemte også at putte kanel i. Jeg finder kanel i. Ja, og så bare lige give den en lille slatter. Ej, du rammer på siden af. Du er det eneste sted, du har ramt det udenom skålen. Ja. Hvordan kunne du ramme både i den her side uden for skålen og den anden side, og så intet ned i? Like, that's a talent. Oh no. Prøv lige at se, hvad hun har lavet. Jeg taler ikke om det, okay? Den der toilet squish butikken, hvis der er nogen af jer, der kender den. Det er bjerget. Det der, det var bjerget for den video. Så hvis der er nogen af jer, der kan huske toilet squish i butikken. Okay, så er den filmet sådan her. I hvert fald nogle af klipsene. Det er så langt, at jeg har gjort det her. Ah, det går sygt ondt. Okay. This is a beautiful scene. She just made a mini dye. Look at it. Oh, fuck. Med tæk sup. Ej, du tabte en. Tag den her, så kan jeg plukke. Tag den her. Holly! Are you ready to go, honey? Bare lige sådan, I ved det, det er gule mere. Ja, men nogle af dem er så stadig lidt grønne, dem du har taget. Sådan, jeg tror, at der skal lige gå et par dage, før de sådan er 100% klar. Let me do mine. I'm aesthetic too. I'm aesthetic too. Okay, så vi er i gang med at lave vores mad, som vi skal have med på picnic, sådan som aftensmad. Så vi har nogle tomater her i haven, så der er lige et par stykker, jeg kan bruge. Og nu skal jeg så ind og lave min mad sammen med Holly, fordi hun er allerede gået i gang. I'm a present it. Okay. Så, det er bugget. Bugget. Så har vi noget mayonnaise, salat, to frikadeller, så vi har slicet den ene frikadelle, og så har vi taget noget Samsø syltefrabiks rødkål. Ja. Og så en til frikadelle ovenpå. Og så er den klar. Ja, det er klar. Det smager frygt. Nu har jeg lige puttet mit brød i den her, så jeg tænker lige, at jeg kan sådan lave toppings ned det der imens. Vi skal skynde os hen til de andre. Run. Have a life hack. This is gonna. Ooh, ja, det kan godt se. Virkelig godt life hack. Oh, I'm unpacking mine. Hello, darlings. Hello. Oh,
Jeg skal nok lade være med at tage det med. Ej, jeg er for stor. Like, man, man. Oh my god. Ew, hvor er en edderkop. Oh my god. Helt klart. Det har jeg ikke. Jeg elsker biler, det smager seriøst så godt. Okay, de er sådan fine nok, synes jeg. Og dem har jeg ikke smagt for. Det er sukkerfri. Lige ved. Skal I prøve sådan en? Jamen, så var det fedt. Ja, fordi så er den koldest. Is it cold? I feel like these would be... Oh, this is cold. Det er en større. Men den her, den er endnu koldere. Vi skal sidde sygt højt oppe, egentlig. Og sprit. Sprit. Kan vi lave en what's in your slikpose? Okay. Så jeg har lidt vingummi og lakrids. Eller smile. Det er bare det. Point of view. Du er i bare lidt slikpose. Ew. Hvorfor skal de være i min slikpose? Lækkert, det regner. Shit. Jeg kan ikke lide trapper. Spise, hun kommer og hentede os. Jeg kan bare slet ikke se. Nej, det er sygt mørkt. Hvad er klokken egentlig? Klokken er 11. Okay, jeg skulle lige til at filme outro i går, og så er der en... Jeg er sygt bange for edderkopper. Okay, jeg ved godt, det der ikke er en edderkop, men... Stankelben. Så nu er jeg hjemme igen, og klokken den er lidt over 11, så jeg skal altså bare til at sove nu, så det her det er altså det sidste på vloggen. Jeg håber sindssygt meget, at I nød den. Jeg synes i hvert fald, at det var mega, mega sjovt, fordi tit, hvis man sådan bare ikke rigtig laver noget, men bare herhjemme, så er det lidt kedeligt, så jeg synes, det er lidt sjovt, hvis at vi lige skal et eller andet, og så filme det. Så I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I gerne vil have nogle flere af sådan nogle her videoer, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!